Hej og velkommen til. Her er det Noel Christensen fra eReviews.dk, og i dag har vi fornøjelsen af at unboxe et spritnyt produkt fra Linksys, nemlig deres HomePlug AV2 kit. Der er tale om et 500 megabit powerline set, og powerline, det betyder i al sin enkelhed, at du sætter den her fidus i din stikkontakt, den her i din stikkontakt nær din router, mellem den her og din router sætter du et kabel, og så kan den her levere internet eller ethernet til enhver enhed, som du nu måtte have. Det kunne være et soveværelse, hvor du ikke lige har wifi i dit tv, du har egentlig brug for en ethernet port, og du har heller ikke rigtig lige trukket noget kabel. Så kan du simpelthen knalde den her i stikkontakten, kabel fra den her til dit tv, og så snakker de her sammen via dit elnet, og giver dig mulighed for at komme på nettet. Det er jo ikke noget nyt, det her. Det, der er nyt, det er hastigheden, og så er de blevet hvide i stedet for, så de passer lidt bedre ind i det nordiske, hvad skal man sige, boligbillede. Mange af dem er sorte, og sorte er meget pænt, men det passer sjældent ind og er ikke den mest diskrete løsning. Men lad os prøve at pakke den op og se, hvad det er for en enhed. På bagsiden, der er selvfølgelig lige en beskrivelse af, hvad det egentlig kan. Og en kort beskrivelse af det, jeg egentlig lige fortalte omkring, hvad det egentlig er, at produktet her kan bruges til. Nemlig at bruge dit eksisterende elnet som et netværkskabel, sådan helt groft oversat. Vi tager den herfra. Linksys er jo som bekendt tidligere blevet købt af en del af Cisco, som så er blevet købt af Belkin. Men det er ikke rigtig slået igennem på emballagen endnu. Det er egentlig den velkendte Linksys emballage her. I hvert fald som den har set ud det sidste tid. Det første, man mødes af, er en fin lille vejledning, som egentlig forklarer, hvad gør du? Du sætter den i stikkontakten, slutter den til din router, i et andet rum slutter du den til en stikkontakt, til din PC, fjernsyn, spillekonsol, hvad det nu måtte være, du har brug for at få Ethernet adgang til. Der er en CD her, som jeg smikker i sin PC, og så fortæller den dig præcis, hvad du skal gøre, så du får det hele sat korrekt op. Så er der selvfølgelig de to adapterer, med europæiske stik, og her i bunden mulighed for at sætte Ethernet kabel til, en lille reset knap, så er der et par dioder her på fronten. Det var der selvfølgelig to af. Så er der to blå Ethernet kabler, og man kan sige, skulle de nu have kørt den fuldt ud, så havde jeg måske valgt at lægge et par hvide kabler i, når de nu netop slår på, at nu de bliver en hvide, for at de passer bedre ind i den nordiske boligindretning. Og så sådan en blå kabel her, det er jo måske ikke den mest fikse løsning. Det er selvfølgelig i småsingsafdelingen, fordi et kabel, det kan du typisk få for under 100 kroner, alt efter hvor du køber det hen, og hvilken længde du skal bruge det i. Det var en super hurtig unboxing af det her nye sæt fra Linksys, kaldt Powerline HomePlug AV2. Kit, og kit er fordi, at der er to med i pakken her. Der kommer en anmeldelse på eReviews.dk inden længe. Tak fordi du så med.